hallo? Ja, hallo, det er mig. Jeg vil bare spørge, om vi ikke snart kunne ses igen. Jeg er ret ked af, hvis du tog det på den. Jeg ser din silhuet foran mig. Jeg kender dit navn, jeg kender dig. Min kærlighed er stor, som du nok ser. Der er ingen grænser, for jeg vil have mere. Mine følelser er enorme, ligesom denne jord. Mit liv har du hængende på en snor. Inderst inde føler jeg er til grin. Jeg er så småt ved at fatte, at jeg aldrig bliver din. For du er en eller andens pige. En realitet, der er hård, og det må jeg skulle sige. Jeg har aldrig før set en pige som du. Hvor har du været hele mit liv? Hvorfor kommer du først nu? Der er vist intet mere at gøre. Jeg ved, hvor jeg står i en ulidelig situation, som jeg ikke forstår. Har jeg en chance, eller er jeg lidt for sær? Det skal du vide, unge dame, for du er mig kær. Og du er min engel, min engel. Første gang vi mødtes var til en af disse fester hos en ven fra skolen og en helvedes masse gæster. Du skinnede som en perle, forgyldt med guld. Drak en shoes her og der, og der blev lidt fuld. Jeg tænkte, her er min chance til at få den kvinde.